Goddag alle sammen, og velkommen til. Hvis jeg igennem det her lille, nu sidder jeg nede i hjørnet. Nede i hjørnet af videoen. En af hjørnet. Hvis jeg kigger ned her, sådan nedad, så vil jeg have min computer stående, og jeg lige skal se træningen, mens jeg snakker. Så det er det, vi skal snakke om. Vi snakker om træning. Jeg har fokuseret rigtig, rigtig meget på skulder, fordi jeg selv synes, at min skulder er forholdsvis lagging i forhold til andre bodyparts, specielt overkrop. Så det har jeg kørt cirka hver anden dag, 2 til 3 øvelser per træning der hver anden dag. Så jeg har fået en masse volumen, samtidig med en masse frekvens. Jeg skulle lige vende mig til det i starten, men da jeg sådan kom efter det, så synes jeg faktisk, at det virkede rigtig, rigtig godt. Nu i dag, den 29. Jeg vil filme det her. Starter jeg kort her om 2 dage, så jeg har virkelig udnyttet de sidste par måneder til at virkelig fokusere på min skulder og min baglår, men det kommer i en anden video. Så vi starter ud med Seated Smith Machine Shoulder Press, superset med Seated Smith Machine Behind the Neck Press, super fedt. Det var virkelig for at få min sådan, det er virkelig for at få en presøvelse, hvor jeg virkelig kan få sat nogle kilo på, samtidig med at jeg kan få et rigtig, rigtig nemt squeeze, uden at jeg synes, det går for meget mine albuer. Som jeg, altså mange af jer nok ved, har jeg haft en masse problemer med det. Så det startede med, at få en masse vægt ned og foran, og så ramme en lille smule mere lateral head mod siden herude, ved at lave behind the neck. Så det er ligesom der, det var lige mig. Sådan, det var den første gang, jeg lige havde set hende der. Jeg tog træning lige efter, at jeg havde kommet efter fra København, og det var sådan lige der, jeg nåede at se hende igen. Så udover det, så lavede jeg noget, det seated shoulder press med håndvægt. Det fik jeg så ikke lige set. Superset med nogle front raises. Så gik jeg videre til noget triceps, fordi jeg tænkte, at jeg ville lave det lateral raises der sidste træning i stedet for. Normalt laver jeg det, skulder og så triceps, men nu vælger jeg lige at bytte lidt om. Så det var, jeg vil sige, at jeg begyndte at lave noget mere one arm cable pushdowns, fordi jeg føler, at jeg kan få rigtig godt at squeeze igen, hvor det ikke går ud over min albue. Men det, jeg havde lavet før det her, det var V-bar pushdowns dropset, og så 2 gange dropset det sidste sæt. Så gik jeg videre til det her, altså one arm, one arm cable pushdowns, superset med one arm dumbbell overhead extensions. Jeg er begyndt at lave den her øvelse mere. Den har det ikke super godt på min albue. Gotta say. Det er ikke sådan min albue, som hedder det yndlingsøvelse. For den sætter rigtig, rigtig meget pres på albuen. Det er også derfor, man skal være sikker på, at ens form er tip-top. Samtidig med, at man ikke skal køre alt for hårdt på, fordi så er det virkelig noget, der smadrer en albue. Der kommer faktisk også en video forholdsvis snart. Starten af december, omkring hvordan man kan undgå skade i albuen. Så hvis har det, så gik vi videre til det sidste, Giant City lavede skulder. Lateral raises, forholdsvis tunge, 12-15. Dropset ned til 15-20, tror jeg, med lettervægt. Og så supersætter vi den Giant City til 6 ways, 5-6 reps. Og det var egentlig skulder. Senere i videoen, der kommer der mere træning. Det er som en bryst fra en anden dag, 2 dage senere, eller 3 dage senere, tror jeg. Som jeg også ikke kommer galt over. Der snakker jeg lige smule om træning, og jeg skal snakke om konkurrencen, der kommer op her i slutningen af marts, hvor jeg starter kort 1. december. Jeg sluttede ind med noget læg lige der til allersidst. Det er også noget, jeg har fokuseret rigtig, rigtig meget på, fordi igen, jeg synes, at min læg er forholdsvis underdeveloped i forhold til mine ben. Det kan godt være, at det er, fordi mine ben er så store, mine ben er også meget korte, så får dem til at se større ud, at min læg så ikke ser så store ud. Man kan sige, at det er sådan lidt et synsbedrag i forhold til, mine ben er store, men min læg ikke ser så store ud. Så der lavede vi egentlig bare leg press, calf extensions, eller calf extensions i leg press, superset med tempo, bodyweight, calf raises, det var, nu skal jeg tænke mig om, det var 3 sekunder ned, 5 sekunder i bunden, 3 sekunder op, og lige holdt squeezet, og så 5 reps til det. Så det var det, vi sluttede af med. Husk, uanset hvilke I laver, fokuser på at have 3 sekunders pause i bunden af hver rep, når I kører leg, fordi det gør, at i stedet for at bruge jeres i kildesener, så bruger I faktisk jeres leg. Op, få et godt squeeze, og så fokusere på en langsom excentrisk også. Aftensmad, hot dogs, prøver at nyde de sidste dage, inden cutten starter, og så er det is til dessert. Haha, change the focus.
Goddag alle sammen. Godmorgen alle sammen. Vi er lige på vej ned mod træning lige nu. Vi skal lige ind og have en muffin og banan. For jeg har kun fået en muffin til morgenmad endnu. Fordi der var noget sår deroppe. Så jeg kunne bruge en blender og lave min morgen. Hvad hedder det? Shake. Men så vi kommer hjem, så får jeg lige min micro, så der er ekstra protein der. Men nu skal vi op til noget bryst, noget triceps. Og jeg skal nok blive rigtig sprudt. Jamen, goddag igen alle sammen. Jeg har lige ændret vinkel på kameraet, fordi super fedt. Nu skal vi snakke en lille smule om brystsæsonen, jeg havde på dagen senere, og så en lille smule om konkurrencen. Det jeg startede med, det var tre sæt, man kan sige, af pause flad bænk med samme vægt. Det er sådan lidt en powerbed, man har en måde at gøre det på. Første sæt er 2 reps, andet sæt er 4 reps, og sidste sæt er 6 reps. Det er sådan en måde, at man får mange reps ind, så i stedet for at lave, for eksempel, nu er det jo alt 12 reps, jeg laver i alt, 2 plus 4 plus 6, 12. Så i stedet for at lave sådan noget 3x4 eller 4x3, så laver man 3 sæt, hvor man stille og roligt kommer op i antal reps. Jeg synes, det virker rigtig, rigtig godt. Det første sæt er nemt. Det andet sæt er sådan lidt sværere, der er man lige sådan på randen, og så det sidste sæt skulle meget gerne være forholdsvis hårdt, og det der, hvor man lige får presset sig selv, og det er ofte en vægt. Hvor man i sidste sæt rammer en PR. Da de to første sæt er måske under en, så hedder det normale rep, man vil lave med den vægt, hvor den sidste så lige går en rep højere. Så det gik egentlig helt fint. Det sidste sæt kørte rigtig smooth, ikke nogen problemer med albuen. God fart på. Der er måske nogen, der vil sige, at jeg moser den meget med mit bryst. Det synes jeg ikke, jeg gør. Det er egentlig bare så, at jeg kan bruge min ben og mit leg drive mere, så jeg får, jeg kan sige, bækkenet op. Så gik vi videre til 3 singles med 100 med 3 sekunders negativ. Nu ser jeg 3 sekunders negativ. Nu talte jeg lige. Det er ikke helt 3 sekunder, men det var i hvert fald 3 langsomme negativ, lille pause, og så eksplosivt op. Det var egentlig bare for noget eksplosiv træning. Ikke fordi det var super tungt, det var bare lige for på det. Og så gik jeg ned til 70 kilo og lavede 3x2 som et drop-off set. Så gik vi videre til 5 sæt af incline dumbbell press. Supersæt med incline double flies. Nu skal jeg faktisk lige være sikker. Jo, yes. Incline double press, supersæt med incline double flies. Og der lavede jeg 6 sæt. De første 3 lavede jeg 10-12 reps med 26-32 kilo, tror jeg. Og så de sidste 3 eller 4 sæt, der lavede jeg med 36 kilo for 6 reps, hvilket faktisk var rigtig, rigtig nemt. Hvor jeg bare holdt på samme vægt og se, om jeg kan få 6 reps i alle 3 sæt. Så det var egentlig træning eller også noget andet, jeg kan bare ikke lige huske helt præcis hvad. Eller også en skulderoverhedsreceptionær, men det virker meget af det samme, som der var i tidligere videoer. Som sagt, nu har jeg godt nok meget tid tilbage, men jeg starter konkurrencekort her den 1. december. Der starter en ny serie. Det kommer måske til at hedde noget i udfordringen, men jeg synes simpelthen, det er et lidt navn, og jeg synes også, jeg hørte det et eller andet sted. Træning. Så der kommer en ny serie i hvert fald. Forhåbentlig med en nyt kamera, som jeg også snart får. Ny mikrofon, ny alt. Det bliver fedt. Tak fordi I gav os med. Så er vi hjemme på træning. Nu skal jeg lave min smoothie. Det kommer bare til at bestå af noget citron, vanilje, yoghurt, noget frugt, noget jordbær-banan, frugt jordbær-banan, en lille skål mælk, proteinpulver med hindbærsmag, og måske en iskerne. Kommer jeg på en konsistent, men jeg kan godt lide, når den lidt smoothie slash milkshake-agtigt. Men det kan vi ud og lave nu. Så skal vi bare stedet ud i byen, hvor vi skal modsøge.
Nu har vi på vej, og Sonny faktisk været... Jeg var hjemme, så tog jeg ud for mod Sonny, så har vi været ude i byen. Og så sad jeg hjemme igen, og nu er vi ude igen. Men jeg håber, I kan høre mig. Der er en lille smule vind. Og det er nok verdens værste mikrofon, der sidder på der kamera. Opfanger alt vind. Men nu er vi på vej ned for at hente en pakke til Sonja fra noget, der hedder Skin City. Sådan noget syre, man kan putte i ansigtet. Lyder meget farligt, men det er det slet ikke. Dagens aftensmad er sponsoreret af landet Mexico. Tusind tak for det aftensmad. Det er bare super dejligt. Drop top, smoking on cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. Hey. I don't try nobody, grip the trigger. Nobody. Call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and bougie, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage.